Okay, optagelse 1 første gang. I 2018, der starter vi simpelthen en helt ny filmlinje her på Efterskolen for Scenekunst. I de her skønne historiske bygninger, vi sidder i, der er vi så ved at indrette et helt nyt filmstudie. Og det vil sige, at der kommer en række folk udefra, nogle af vores egne folk og en række folk udefra. De er alle sammen super dygtige til det, de gør, og det er det, de så kommer hjem. Og grundlæggende så handler det jo om, at man bliver i stand til at fortælle den her historie, som man gerne vil fortælle nu med filmen. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. De har så fanden. Hvorfor er det så svært at forstå? Det vil sige, at 3 gange om ugen, så har man film, og jeg sidder herovre i det her nybyggede filmstudie, som vi er næsten færdige med at lave. Man kan næsten se det, hvis man kigger rundt, at der mangler lidt endnu. Jamen altså i dag, så har vi haft en scene, som vi har gået og filmet lidt på, og det har været vildt skægt. Også at få lov til at bruge det her nye studie, nu er det jo ikke helt færdigt, men der er alligevel allerede en sådan vis energi, som bare er mega fed. Der var faktisk en elev, der på et tidspunkt sagde, er det rigtigt, at man bare må sidde herovre, selvom man måske ikke har film? Og så sagde til ham, ja det må man godt. Wow, så vil de aldrig komme ud herfra. Det, så tror jeg også, jeg selv vil have det. Et fortællemiljø, hvor man bruger filmen til at fortælle historien. Der er jo ikke nogen her på den her skole, som på forhånd skal være verdensmester i det, men de skal bare have lyst til det. Det er sådan set det eneste, der er, når man starter her. Man skal have lyst til det. Det bliver mega godt, tror jeg. Også med nogle lækre studier. Altså, jeg synes næsten, det er helt ærgerligt, at jeg går næste år, hvor de så har de her filmmuligheder, fordi det gad jeg virkelig godt. Så det er et miljø, hvor det bare passer super godt ind med film. Og derfor skal vi selvfølgelig have det her. Det er klart. Hvor ellers?